Hej, jeg hedder Søren HP. Jeg er træner for Senior Mix landsholdet i teamgym. Og til daglig er jeg lærer på Sorø Gymnastikskole, hvor jeg primært har med en masse gymnastik at gøre, fælles gymnastik og spring og teamgym osv. I klubregi, der træner jeg for Roskilde Teamgyms junior drenge og senior herre. I år er det rytme, jeg har dem. I dag skal vi lege lidt med de redskaber, vi har her. Vi skal have fokus på lidt håndstand, især det her stem, som jeg ved mange af jer forhåbentlig træner helt vildt løst på nu, vi ikke har så mange muligheder i danske haller. Så jeg vil vise jer en masse små øvelser, hvor man kan bruge det, man nu har derhjemme, hvis man har en elastik eller noget. Det kan også, elastikken kan også erstattes med håndvægte. Madrassen er bare for at have noget, der er højt lidt blødt. En sengekant kan også bruges, og så er den, den klassiske IKEA-måtte. Men håber, I får noget ud af det, eller så ja, ses vi forhåbentlig derude på et eller andet tidspunkt.
brug din egen lange og tommelfinger, som vist her, til at klemme stille og roligt om håndledet. Du har to knoglepunkter. Lige over dem er der et lille hulrum, der er blødt. Der klemmer du stille og roligt og skaber plads. Du kan også tage fat modsat og trække i fingerens retning her, det vil sige væk fra underarmen, stille og roligt. Så kan du skabe eller genvinde en lille smule plads.